Her er Solution Park, en fuldendt samling af værktøjer til at administrere din parkering og få mest muligt ud af den. Solution Park giver dig mulighed for at tjene flere penge og arbejde mere effektivt takket være dens innovative funktioner. Du samler reservationerne på et sted, du styrer al din parkering og reservationer, du automatiserer dine opgaver, og der er mere end 60 funktioner, der hjælper dig hver dag. Vores software er udviklet af parkeringschefer til parkeringschefer. Med Solution Park kan jeg håndtere flere reservationer på en meget nemmere og hurtigere måde. Jeg tilmelder min parkering på alle reservationsplatforme, hvilket giver mig mange flere kunder. Alle reservationsplatforme understøttes, inklusiv min egen hjemmeside. Jeg håndterer alle ind- og udgange på min parkeringsplads meget enkelt. Jeg kan på et splitsekund se, hvem der er ankommet, hvem der er på vej og hvem der er på vej væk. Jeg kan også se, hvilke reservationer der kræver betaling, og om der er nogle valgmuligheder. Jeg har ikke flere opgaver at udføre, inden jeg returnerer køretøjet. Med et enkelt klik kan jeg bekræfte en ankomst eller afgang. Reservationens indhold udfyldes automatisk af Solution Park. Dato, ankomst og afrejsetidspunktet, omkostninger for reservationen, natgebyr eller forsinkelsesdage til justering ved tilbagelevering, hvis der er nogen, og betalte muligheder for rejsende, alt tages automatisk i betragtning af Solution Park. Men du kan naturligvis tilføje det, hvis det er nødvendigt. Hvis ikke alle omkostninger er afregnet, kan jeg se det med det samme. Jeg kan se, hvad der er blevet betalt og med hvilken betalingsmetode, samt hvad der stadig mangler at blive betalt. Hvad angår udkørslerne, får jeg en advarsel, hvis alt ikke er betalt. Jeg tjekker detaljerne i de regler, der skal implementeres. Jeg kan se køretøjets placering på et øjeblik, og jeg kan bekræfte udgangen med et enkelt klik. Nogen kommer og booker direkte på parkeringspladsen, det bliver ikke nemmere. Jeg booker en parkeringsplads direkte i systemet. Jeg får fat i oplysningerne om rejsende. Jeg giver ham ekstra valgmuligheder. For at registrere ændringer, skal jeg specificere min identitet. Ellers er knappen låst fast. Vi har derfor erfaring med ændringer af reservationer. Jeg styrer i realtid i køretøjer, der er til stede på min parkeringsplads. Jeg ved præcis, hvor mange der er. Jeg skal bruge information om, hvor et køretøj er placeret. Jeg finder det på et splitsekund. Med en præcis tidsplan for ankomster og afgange kan jeg planlægge arbejdet på parkeringspladsen samt mine medarbejdere og shuttles. Jeg ved på forhånd, hvilken dag der er mange køretøjer, der ankommer eller afgår. Jeg ved, hvilken uge der vil være mere eller mindre travl. Jeg ved, hvilken dag og hvornår der er travlt. Således planlægger jeg antallet af shuttlebusser og medarbejdere ud fra disse tidsplaner. Takket være min kalender kan jeg planlægge på forhånd at lukke platformene for at undgå overbooking, hvis jeg har for mange reservationer. Med Solution Park tester og følger jeg min aktivitet som virksomhedsleder. Jeg kan se min omsætning og mine indtægter, og hvor de kommer fra. Jeg har en rigtig ledelsesdashboard, der giver mig statistik og historik over min omsætning, min belægningsprocent, mine fordele per platform og meget mere. På den måde kan jeg finde ud af, hvilke platforme der er interessante for min parkeringsplads, og hvordan jeg kan styre den på lang sigt. Solution Park har mere end 60 værktøjer og funktionerer, som alle er nemme at bruge. Vi er der for dig og træner dig. Du tjener flere penge. Du arbejder lettere. Du får en bedre kvalitet af service. Så hvad venter du på?